Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor Far, og Herren Jesus Kristus. Amen. I Markus evangeliets 14. kapitel står der: Da Jesus var i Betania, i Simon den spedalskes hus og sad til bords, kom der en kvinde med en alabastkrukke fuld af ægte, meget kostbar nardusolie. Hun brød krukken og hældte olie ud over hans hoved, men nogle blev vrede og sagde til hinanden: Hvorfor ødsle sådan med olien? Denne olie kunne være solgt for over 300 denar og givet til de fattige. Og de overfusede hende. Men Jesus sagde: Lad hende være. Hvorfor gør I det svært for hende? Hun har gjort en god gerning mod mig. De fattige har I jo altid hos jer. Og når I vil, kan I gøre godt mod dem. Men mig har I ikke altid. Hun har gjort, hvad hun kunne. Hun har på forhånd salvet mit legeme til begravelsen. Sandelig, siger jeg jer. Hvor som helst i hele verden evangeliet prædikes, skal også det, hun har gjort, fortælles til minde om hende. Amen. Hvad er et menneskeliv værd? I denne tid regnes der på det hele tiden. Hvor mange ressourcer på kort eller på langt sigt skal der bruges for at redde blot et enkelt menneske fra at dø af corona? Måske skulle vi være villige til at ofre lidt flere gamle og sårbare og fattige, har en amerikansk stemme for eksempel lyt. Hvis vi i stedet kan holde hjulene i samfundet i gang og redde de mange. Mens andre har holdt fast i det umulige i det valg. For hvordan lad være med at gøre det meste, man kan? Redder vi blot en enkelt, betyder det alt. For hvad er et menneske værd? Det spørgsmål kan ingen svare på. Eller måske blot alt. Alt er bare et enkelt menneskeliv værd. Om man er gammel eller ung, produktiv eller arbejdsledig, syg eller rask, hjemløs eller rig. Hvert enkelt menneske er det hele værd. Og det ved vi jo godt. Det er vel også det helt centrale i dagens tekst, hvor en kvinde af kærlighed til Jesus vælger at bryde en krukke med meget kostbar nardussalve i stykker, for som en kærlighedshandling og af den dybeste respekt at salve Jesu hoved. Og Jesus tager imod. Han ser hendes kærlighed, at den er det hele værd. Men andre overfuser kvinden. For hvordan kan hun handle så hensynsløst, ødsle sådan for at salve blot et enkelt menneske, når salven er 300 denar værd, og de penge i stedet kunne have hjulpet mange? Men Jesus holder fast i det smukke og det vigtige i kvindens handling. For man må aldrig af nok så næstekærlige grunde ofre det enkelte menneske for fællesskabet. Lad hende være, siger han. Hvorfor gør I det svært for hende? Hun har gjort en god gerning mod mig. De fattige har I jo altid hos jer, og når I vil, kan I gøre godt mod dem, men mig har I ikke altid. Hun har gjort, hvad hun kunne. Hun har på forhånd salvet mit legeme til begravelsen. Påskens beretning er fortællingen om det ene menneske, som fik uendelig stor betydning for de mange. Det er fortællingen om den ene, der gik den tunge vej for at bære lidelsen og smerten for de mange. Og det er fortællingen om den enes opstandelse,
som er blevet til liv og opstandelse for os alle lige siden. Så påskens fortælling skal ikke mindst minde os om, at et enkelt menneske har uendeligt stor værdi. Ikke kun Guds søn, men enhver. At vi aldrig må se på et medmenneske og sige, han eller hun er det ikke værd. For kærligheden siger altid, han og hun er det hele værd. Det var derfor Jesus palmesøndag red ind i Jerusalem, for at være Guds kærlighed i tjeneste for os alle. For at ikke en eneste af os skal være fortabte og alene. Amen. Og lad os bede. Jesus Kristus, tak fordi du red ind i Jerusalem, selvom du vidste, at lidelse, død og grav ventede dig. Tak fordi du tog på dig at gå den vej, som kærligheden vil. Tak fordi du ser os og elsker os for vores forsøg, at også vi helst vil gøre det gode, fordi det enkelte menneske altid er det hele værd. Så nu beder vi dig, stop kynismen, hvor den råder. Hold os fast på kærlighedens vej, også når den sender os ind i ukendt land, og vi frygter, hvor den ender. Vis os da, at du altid går med, at vi aldrig skal gå vejen fortabte og alene. Amen. Og hør os, når vi nu i kor beder. Vor far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magt og æren i evighed. Amen. Og modtag alle Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Her er ingen af de døde, der opstår. Her kan alle se, at døden triumferer. Men når Gud giver liv og gør det underfuldt en gang, bliver det påske og opstandelse og sang. Kan vi tro det, det er aldrig set, at de døde rejser sig fra deres grave. Vi har hørt, at det trods alt en gang er sket, at en sten er blevet væltet i en have. Og når Gud
giver liv og gør det underfuldt at se. Bliver det påske og opstandelse kan ske. Det er håbet, og det giver os mod, og det gør, at vi kan leve her med døden. Det er håbets puls, der banker i vort blod, når vi synes, vi må sejne op.